Hej hej, Maghaj fra Kakao Gamers her. Det er den første video, hvor jeg vil filme, måske kommer der flere. Men ja. Du skal redde prinsesse Farina. Ja, Frederik han sidder her ved min venstre side, og vi skal nakke de onde svampekøer. Eller vi skal nakke de onde svampekøer, fordi de har fanget prinsesse Farina deroppe. Nå. Fire the cannon! Ups. Fire the cannon! Nej, det skal vi se der. Seriøst? Se. Prøv lige at fyre igen. Nå. Godt. Sådan. Hahaha. Hvor er prinsesse Farina? Højst sandsynligt død. Nå. Det er bare en sjov måde at gøre det. Det er krallet. Men i hvert fald, det her, det var Maghaj for Kakao Gamers. Og mig. Ja, men du er ikke i en ny video. Håber I kunne lide den, og så kan I subscribe til vores kanal, eller lad være. Eller like, eller skriv en kommentar. Hej hej. Bye.